Trine Bramsen fra Socialdemokraterne ser et indslag om Dumitru Pascuta og bliver forarvet. Især over den her udtalelse. Nej. I'll tell you, go there and make crime, because it's easy. Det er dybt forkasteligt, og man kan jo kun have foragt over for sådan nogle udtalelser. Udtalelsen falder i Kriminalmagasinet Station 2 i aften, og også Venstres Carsten Lauritsen er forarvet. Det bekræfter mig jo i, at vi er så hamrende naive i Danmark. Dumitru Pascuta kom til Danmark i 2011. Hans kriminelle løbebane begyndte med butikstyverier, men det blev indbrud i private hjem, der blev hans speciale. If we want, we can break up to 10 houses a day. 5 in the morning, 5 in the evening. Afterwards, I didn't have any remorse. I didn't felt any bad or sorry, for breaking inside. Why not? Because it was a routine. This was daily. It was like a job. I dag afsoner han i Nyborg Statsfængsel 3 år for 24 indbrud, men han fortryder intet. Here is like a 5-star resort here. They give us money and it's very nice conditions here. It's a pleasure to do prison basically in Denmark. Og imens han afsoner sin straf, arbejder han i fængslet, og her tjener han 4500 kroner om måneden. Af de penge sender han nogle måneder 2500 kroner hjem til sin mor i Rumænien. Din moment ce îmi trimite bani în închisore, cred că asta spune totul. If I didn't do any crime, I don't know where my mother she's going to be. Maybe in the grave or somewhere, because nobody help her. Men der er ingen medfølelse at spore hos politikerne på Christiansborg, for Dumitru Pascuta og andre langtidsdømte østeuropæere skal sendes til afsoning i hjemlandet. Det har den danske regering aftalt med blandt andet Rumænien, Bulgarien og Polen. Men det er lettere sagt end gjort. Problemet er, at aftalerne med de her lande, altså deres fængselspladser, der har været problemer med dem. Så det har gjort det svært for Danmark. Vi vil jo ikke bare sende folk ud i frihed, så vender de typisk bare tilbage til Danmark og begår ny kriminalitet. Men det er ikke vidtgående nok, mener Venstre, som vil fratage udlændinges ret til at tjene penge i danske fængsler, mens de venter på at blive udleveret. Det er jo tilsyneladende en feriekoloni, som betragter det en form for erfargruppe for kriminelle tilsyneladende. Og det er jo helt uacceptabelt, så man kunne lade være med at bruge penge på resocialisering, når det ikke er folk, der skal ud til frihed i Danmark, men i et andet EU-land. Man kunne også lade være med at give dem mulighed for at tjene penge, som de så kan sende hjem. Det er jo altså ikke meningen med systemet. Venstre vil nu kalde justitsministeren i samråd.